I og med, at New York er så stor en by, så bor folk selvfølgelig også meget tæt. Og derfor er der en masse af sådan nogle små community gardens, små andelshaver, hvor folk så kan udleve deres botaniske ambitioner. Jeg ved ikke, om det er måske lidt svært at se, men det er simpelthen delt op i små haver, små bed, hvor folk så kan plante, hvad de nu vil. Det minder mig lidt om et afsnit af Dharma og Greg, hvor de går amok og planter, og Dharmas far Larry, han planter selvfølgelig hash over det hele. Very funny. Ja, sådan er Storvild.